I skal være medvirkende til, at det her kan være den mest skræmmende lille kortfilm nogensinde. Lad os bare begynde. Det var inde i en skole. Der var en drage på en motorcykel. Dragen vendte sig og kiggede mod den lille pige ved siden af ham. Det samme gjorde Teletubbies ved siden af ham. På den anden side altså. Snart begyndte hele klassen at se på hende, uden fuldstændig nogen grund. Selv hendes søster, som ikke engang gik i klassen, kiggede på hende. Nu kiggede alle eleverne på hende. Der var ikke særlig mange elever. Hun kiggede underligt på dragen og Teletubbies og vendte sig sit hoved. Nu kiggede hun på den anden side, hvor spøgelset fra Super Mario og sin søster sad. Hun sad længe og spekulerede, hvad fanden de kiggede på. Endelig vendte de sig. Hun tænkte, "Oh, thanks God, man. Endelig." Men nu begyndte de at danse. Følge rigtig godt med. Den lille pige var meget, meget forvirret. Hvad skete der? Der. Hun kunne ikke tænke ordentligt. Men pludselig skete det store nummer i det hele. Nu begyndte de at synge. Men ja. Men så sagde hun ordene. For det første så håber jeg, at vi får en rigtig dejlig dag. Og for det andet så synger I fucking hæsligt. Det er helt utroligt. Men som i et god gammeldags eventyr, så ender eventyr jo altid rigtig godt. Men det her, det er ikke et eventyr. Men det er lige... Det ender alligevel godt. Det var jo meget godt, ikke?